Når vi snakker romantikken, så snakker vi jo om en bid af... Altså, romantikken vil sige, at det er skrevet i en speciel periode i historien. Vi har ikke arbejdet sådan overhovedet, faktisk, med de der historiske ismer og sådan noget. Det havde jeg håbet, vi kunne komme helt udenom, fordi det kan jeg huske, jeg var noget af det, jeg synes var sindssygt svært i folkeskolen. Så det synes jeg også er svært at give videre, fordi at det er en lille smule svært. Men romantikken er forholdsvis til at gå til. Romantikken er ligesom en, som der står i jeres tekst, at i 1800-tallet i Europa, der begyndte man at gerne ville lave et mere romantisk syn på, hvad der skete. Og romantisk betyder ikke kærlighedssyn. Men det betyder, at man ligesom gerne ville have ens følelsesliv til at træde ud. Så hvis noget var romantisk, så var det ikke fordi, at alt var godt og dejligt, og det var ligesom, hvad føler jeg, når jeg ser det her? Hvad føler jeg, når jeg læser det her? Hvad føler jeg, når jeg tænker det her? Man skulle få folk til at føle. Udover det, så var der fokus på idealer. Hvad er det rigtige at være? Er det rigtigt at føle sorg? Er det rigtigt at stile efter at blive noget større og bedre, end jeg er? Eller hvad er det rigtige for mig, eller for dig, eller for os, eller for naturen? Så idealer og følelser var sindssygt meget i fokus her i romantikken. Romantikken starter omkring år 1800 og slutter omkring år 1870. Når vi snakker romantik, så deler man den op overordnet set i 3 forskellige emner. Faktisk 4, men det 4. emne gælder kun inden for billeder, så det er der ikke nogen grund til, at vi snakker om, fordi der er ikke opgivet nogen billeder af H.C. Andersen til eksamen. Universalromantikken, nationalromantikken og romantismen. Universalromantikken er den del af romantikken, hvor man romantiserer naturen. Her der kigger man på det med, at naturen er en stor levende organisme. Altså, vi er alle forbundet, vi er alle et... noget med, hvilken følelse man får, om jeg kan mærke træernes blade jeg kan mærke træernes klagesang, for eksempel. De synger så dybt i mit hjerte. Det ville være sådan en universal romantisk måde at se tingene på. At vi hænger sammen, en stor organisme. Så er der nationalromantikken, som er kærligheden til vores fædreland. Der bor H.C. Andersen rigtig, rigtig ofte. Rigtig meget af det, han laver, det handler om, at Danmark er et dejligt sted at være. Han har lavet masser af sange, og altså for eksempel i Danmark er jeg født, som jo er et klassisk eksempel på nationalromantik, hvis I kender den. Ellers så kan I lige google det, fordi at, når jeg læser den igennem, der er rigtig mange, der synes, at det skal være Danmarks nationalsang, i stedet for der er et nyt land. Fordi den er meget, meget, det er en kæmpe hyldest til Danmark. Så har vi en gren, som er lidt noget andet. Og det er faktisk sådan, i løbet af H.C. Andersens karriere, der udvikler han sig fra at være nationalromantiker til at blive mere det, der hedder arbejde inden for det, der hedder romantismen. Som er, at man har ikke længere fokus på det rigtige, det skønne og det kønne, men på det modsatte. Så man har ikke længere, hvad er smukt og hvad er godt, men hvad er mørkt og hvad er ondt. Så man fremhæver stadigvæk det gode, men ved at beskrive noget af det onde. Så ved at gøre klart, hvor ond man kan være, så bliver læseren tvunget til selv at drage nogle paralleller til, hvor god kan man også være. Så er der en masse seksuelle undertoner i romantismen. Altså der ligger en hel masse med begær og lyst, og er det okay at have lyst til sin nabos datter? Altså sådan helt, for eksempel, eller til lille barn, eller altså sådan alle de der fuldstændig obskure seksuelle lyster bliver diskuteret rigtig meget i romantismen. Og udover det, så er der fokus på det okkulte, altså heksejagt og djævle tilbedelse og sådan noget. Men det er rigtig meget for
at sætte fokus på den følelse, det skaber, ligesom alt det andet. Men også det der med at skabe kontrasten til, hvad der er det gode. Så hvis man skriver noget, der er rigtig, rigtig sørgeligt, altså i Den lille pige med svovlstikkerne, der skriver han, at mangt et menneske så hende stå der på gaden. Og først næste morgen reagerede de, og der var pigen stendød. Så ved at sætte fokus på noget, som er super sørgeligt og forfærdeligt, så propper han faktisk fokuset på det gode, at det manglende gode i folk, eller sådan, altså få dem til at kigge lidt indad. Jeg ved ikke, om det blev alt for forvirrende, det jeg siger nu. Men det er rigtig relevant det der med, altså for den periode, at de har fokus på de her ting. Hvis I kigger på den sidste side, der er i det der om romantismen, så står der nogle sådan helt klare begreber, man skal være nøglebegreber. Det er patriotisme, som jo er det samme som fædrelandskærlighed, ikke? Også nationalfølelse. Og så er der noget med, at kunstnerne er pludselig nogle af de højeste mennesker. I perioden inden, der har det været tænkerne, der har været dem, som var rigtig vigtige. Nu er det pludselig ikke dem, der kan tænke, men dem, der kan føle, som bliver de vigtige for samfundet. Og så er der noget med, at barnet pludselig er helt vildt meget i centrum. Alle vi andre tænker for meget og føler for lidt, så vi har ikke mulighed for at se vores indre barn, men børnene, de er stadigvæk rene. Og derfor er børn, altså det største man kan blive i et eventyr, det er et barn. Eller sådan, så står der noget om at de har fokus på det gode, det sande, det skønne, så er der rigtig meget med morale og dannelse. Altså, hvad skal man lære ud af det her eventyr? Man skal lære at blive et bedre menneske. Man skal lære at tænke sig om. Fordi vi hænger alle sammen. Hvis man svigter nogen, så svigter man også sig selv. Alle de der psykologiting. Og så er der bare en hel masse andre navne. Det, der er det vigtige, det er, at når nu I lige om lidt læser selv, eller lytter med, når jeg læser højt af det, der hedder Under piletræet, så skal I lægge mærke på det der med, hvor finder I eksempler på fædrelandskærlighed, hvor siger han noget, der er rigtig, rigtig, Danmark er et dejligt land, og smukt og skønt, og har dejligt at være. Hvornår har han fokus på følelser? Altså det der med, hvornår føler man noget? I stedet for at tænke om det er en god idé eller en dårlig idé, hvornår er karaktererne så drevet af deres følelser? Hvordan skildrer han børnene, barndommen? Fremstår de som de her rene, gode? Hvem er de gode? Hvem er de onde? Der er nemlig også noget med nogle seksuelle undertoner. At lyst kan gøre en til at gøre de mest forfærdelige ting. Der er også i det her tidspunkt et stort fokus på det, der hedder de 7 dødssynder, sådan noget som at være hovmodig, altså at man selv synes, man er bedre end alt muligt andet. Det kan også være forfærdeligt. Hvorfor er det går den dreng i historien så grueligt meget galt? Det er måske fordi han viser noget begær mod en, som stadigvæk har et barnligt sind. For eksempel. Sådan nogle ting skal I prøve at lægge mærke til. Det her er super abstrakt og ret svært. Meget sværere end det, vi har gennemgået det andet. Så vi skal nok tage de her ting igennem nogle gange. Det lover jeg. Og jeg skal også nok gennemgå dem med jer. Så det første, I skal lige nu, det er de ting, jeg har nævnt nu her. Jeg laver lige en liste, som kommer lige om lidt, hvor I får, hvad er det, vi skal holde øje med. Hold øje med det, når jeg læser den igennem. Og hvis der er nogle ord, der er svære at forstå, I må også gerne læse den selv, men I får muligheden for i hvert fald, så I skal både tænke og læse på samme tid. Det kan være svært med hele 2 ting. Så får I mulighed for at lytte til, at jeg læser den højt, inden også her som sådan en watch party. Og så snakker vi om den. Den har vi på som decideret, vi skal diskutere den her. Nå nej, vi har den anden på. I morgen har vi skyggen på, som vi kan diskutere den, men i dag har I mulighed for at komme ind og stille spørgsmål til alt det her inde på linket bagefter. Og jeg tænker, der må være en masse ting, I ikke forstår. Og hvis I så stiller spørgsmålene, så skal jeg nok prøve at samle op på dem, og så komme med en video mere. For det her er lidt konfust. God fornøjelse.